Jeg er Jørgen Ulriksen. Jeg er formand for Drag Racing Club Danmark. Og her i weekenden er vi på Skive Lufthavn til solskin her for at køre street race og drag race. Riben Skive, vi har afholdt street race for motorcykler og MC'er, og der har været cirka 1000 tilskuere her lørdag og søndag, og en 60-65 motorcykler og biler at køre, både indregistrerede og uindregistrerede biler. Vi fik faktisk en lokal hurtigste tid i den hurtige MC-klasse, så så det var helt fint. Sidste gang var vi rigtig uheldige med vejret, så hvor det regnede det meste af dagen. Der var der så 1700 tilskuere, men vi er rigtig tilfredse med vejret den her gang, og der var masser af race, og mange af dem, de fik kørt rigtig mange ture, så de var rigtig glade kørende. Og kørende er stort set kommet fra hele Danmark. Dem der har været kommet længst, det er faktisk nogen fra København, der er kommet her til Skive Lufthavn for at køre race. Vi har haft cirka 70 kører. Der er kommet både streetracer, biler, motorcykler og dragracer. Og fået afviklet en hel lørdag med hvad hedder det, kvalificeringsløb og hele formiddagen i dag her søndag. Og vi er lige færdige med elimineringen i dragrace-klasserne, og nu er der frit kørsel her resten af dagen indtil klokken 4. Og folk bare kommer ud og køre. Striben Skive, de er så tilfredse ud. Ikke? Og så må det jo, når de smiler, så smiler vi også. Så må vi gå ud fra, at de er tilpas med det. Altså, street racer, kravene for, at man kan deltage her, der er der faktisk ingen. Det eneste, man skal være sikker på, det er, at man ikke kører hurtigere end 11 sekunder på de 402 meter. Hvis man kører hurtigere end det, så skal man have sin bil klasset ind under dragracing-relementet. Så alle kan komme, alle motorcykler, alle biler, er velkomne til at komme og køre, og vi kører under lovlige forhold med forsikringen, der gælder det hele. Vi har selvfølgelig en synsmand, der tager sig af og tjekker køretøjerne, at de er forsvarlige i orden. Man skal køre med styrthjelm og handsker, sikkerhedsmæssigt. Og så der, hvor man, der tager man noget dragracing-relevant med over i streetracing-relevant, men det er rent og skær sikkerhed. Men ellers kan man stille op med alt, om det er en lille Fiat 127 eller maskot, eller det er en stor BMW, det er en MZ-motorcykel eller den hurtigste racer overhovedet. Det er lige meget. Alle kan komme ind, indregistrere køretøjer, komme ind og køre streetrace på banen her. Og alle er velkommen.